endelig er skolen færdig. Jeg hader at søge matematiklærer Jørgen. Ja, og især med de her y-akser og x-akser. Og 4 siders lektier. Ja, til næste dag. Jeg håber, de der bøller der, de har glemt, at du stjal deres computer med dem. Ja, det har de glemt. Det er jo for lang tid siden. Det håber jeg. Nå, skal vi ikke hjem til min hund? Jo. Ja, hej. Ja, kunne du huske den lille pige for 3 år siden, der stjal vores tracker til computeren? Og ja, den der lille møgung, var. Ja, det kan jeg, ja. Men nu skal vores forsker bruge den tracker. Den lille møgung. Skal jeg have fat i hende? Ja, du kan få fat i hende, og så kidnapper du hende. Og så går du af med hende, okay? Helt af med hende, og så stjæle trackeren. Helt af med hende, men pas på hendes bror. Han kan godt være aggressiv, okay? Okay, hej. Ja, hej. Kom nu så, kast nu ordentligt. Det er svært. Kast nu ordentligt. Jeg har lige brug for en pause. Ja, du kommer lige med mig. Kom lige med mig. Nej. Du kommer lige med mig. Skal du have med køllen? Nej. Hjælp! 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 Lige med hænderne nede, min pige. Du skal give os den tracker tilbage. Så er du rigtig. Nej, hvad har jeg gjort? Nej. Jeg skal væk herfra. Jeg ved det ikke, men han er skaffet ud af spil, desværre. Hvad mener du med det? Ikke noget. Har de fået det okay? Det er så meget voldsomt ud. Svømme. Det skal nok gå, Iga. Du bløder jo alt muligt. Her, tag noget papir. Det er ret meget, du bløder. Du har slået dig i panden og i kinden og ved næsen. Du har næseblod. Ja, det vidste jeg ikke. Hvordan har du det? Et glas vand måske? Ja, det kunne jeg godt trænge til. Så Jesus, jeg har noget vand til dig. Tak. Hovedpine. Ja, det. Har du brug for noget? Nej, ellers tak. Ved du egentlig, hvem ham der manden var? Der stod et eller andet. Det var Bølle. På hans jakke, der stod der bøllenavnet på dem, som havde stjålet chippen fra. Så de husker det faktisk. Sådan havde jeg ikke lige tænkt det. Men det tror jeg. Det er typisk, at lige den dag, hvor vi snakker om det, så kommer det. Når man taler om solen, så skinner den jo. Men du ikke lidt mere, Når man taler om lyden, så brager det. Nu har du jo været meget
nok blevet helt traumatiseret, så jeg har en gave til dig. Hvad? Jeg har altid troet, at hvad hedder det? Er det sådan en pige? Ja, Sød lille kat. og du har altid ønsket dig en sort. Ja. Lille bitte muser. Du skal hjælpe Andrea med igennem hendes traumatiserende. Ja, din lille frikon. Ja, du er bare så sød. Hvad ser du? Jeg ser nyhederne. Ja, det er ikke ham, der er gangsterhunden der. Jo. Det var ham. Det kan jo stadig se nyhederne. Du faldt i søvn. Så godt, Iga. Godnat. Jeg kan se, du godt kan lide hende. Skal jeg hjælpe mig lidt til i stedet for? Jo, det er en god idé. Jeg tror, jeg ligger meget bedre. Så slukker jeg fjernsynet. Godnat. Godnat. Godnat, Andrea. Så må det være her, de bor. Jeg så dem transportere den kat fra Odense på toilettet, men de skal kraftigt få tilbage. De har dræbt min bedste mand. Ej, der ligger drengen. Små lille katten. Jeg har den med katten. Det er så godt. Ses du. Godmorgen, Frikon. Frik. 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 Hvor er du? Frik. Vitus! Vitus! Hvad er der, søs? Hvad er der? Hvad er der? Frik er væk. Nej, det kan ikke passe. Du har sikkert gemt sig. Hun er ikke nogen steder. Ikke finde en. Jeg har kigget dig. Hun er ikke nogen steder. Frik. Frik. Er du på sofaen? Vi har altså lidt over alt i byen, Andrea. Jeg tror ikke, vi finder hende. Hun skal jo være et eller andet sted. Frik. Hvordan er hun overhovedet kommet udenfor? Det ved jeg ikke. Vi har let igennem hele huset. Måske har jeg glemt at lukke mit vindue eller sådan noget. Nej. Se der. Det er lukket. Frik! Nej, ikke. Kom her. Du skal ikke tage min kat. Nej. Du skal ikke tage min kat.
et eller andet sted efter ham. Ja. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Virkelig træt, jeg ikke noget at se. Det er en telefon. Telefon? Måske er det hans. Hans? Mærket så dernede. Det er deres mærke. Er det det? Ja, det er deres mærke. Vi har noget, der tilhører ham. Vi har en telefon. Ja. Det er lige godt fra. Hvis de finder ud af, at vi har hans telefon, så slår de os helt sikkert ihjel. Men det må de jo ikke. Jeg er nødt til at sige det. Men det er fandme besked. Jeg har lige fået. Shit. Jeg har lige fået en besked på telefonen. Det er ham, der er bossen. Der står, at hvis han ved, vi har taget vores telefon. Hans telefon, ja. Og hvis finder os, så vil han dræbe os. Nej, vent. Han har lige sendt endnu en. PS, jeg har sat en tracker i min telefon. Nej. Nej. Vi bliver dræbt. Hvad skal vi gøre? Jeg har en idé. Vi lægger den inde i en dyb skov. Ja. Det kan vi gøre. Lad os gøre det. Ja. Vi kommer derind. Det ved jeg ikke. Hvis du kan, så kan jeg også. Jeg kan også bare lægge den derinde, og så kommer jeg ud igen. Ja. Vi går rundt herinde. Ja. Jeg lægger den her. Jeg lægger den herinde. Ja. Her. Der ligger den fint. Godt sted. Jeg skal ud her fra igen. Når han så sender sådan nogle tropper ud, så bliver de født lige herinde. Kan vi ikke lave en fælde eller sådan noget? Vi går Jeg tror ikke, direkte vi har ind i nok tid. fælden. Jeg tror nok, vi allerede er på vej. Bare hurtigt ind. Vi blokker det der af. Vi kan putte nogle grene. Tag nogle grene her. Putte nogle grene for. Okay. Og din. Ja, fik en god lang en. Tak godt, bror. Tror du ikke, det bliver forvirret over, vi kan også? Sådan. Hold fint. Ja, jeg tror også. I hvert fald indtil nu. Vigtigt at få fat i dig, ikke også? Ja. Det ved jeg ikke, jeg kan få sådan. Jeg har ikke med til Morten Findsving. Det tror jeg ikke, vi gør. Prøv at redde mig, hvis jeg bliver taget, jo. Jeg har jo altid det også. Jeg synes, den bare sådan flikkeren. Hun er bare så sød. Jeg har lige fået hende. Wow. I går. Det er 24 timer. Så. Nej. Det kommer ikke til at gå godt, det her. Min telefon. Det er onkel. Hej. Hej, jeg vil bare lige sige til dig, I bliver nok ikke særlig glade for det her. Onkel, hvorfor græder du? Jeres mor og far, de skulle hjem for at hente jer. De ville overraske, hvad I skulle på Bongeland, men det gik helt galt. Hvad mener du med det? Der kom en lastbil, og den kom lidt for tæt på, og så skete det, du nok tror, der skete. Nej, slet ikke. Nej. Det er der ikke med.
Hvad så? Mor og far, de vil komme hjem. De vil komme hjem for at overraske os og tage os med i bonbonland. Hjælp, bonbonland. Du er onkel, der ringede. Hvorfor onkel? Ikke mor og far. Nej. Han sagde, at vi kørte på motorvejen på vej herhjem. Så kom der en lastbil, der kom lidt for tæt på. Det er ikke rigtigt, du løber. Vil du se? Vil du se? Nej, du løber. Vil du se opkaldet? Jeg kan vise dig, at onkel har ringet. De kan ikke være døde. Det er sandt. Af alle mennesker, der skulle komme ud i et uheld, så er det dem. Nu igen. Ja, hej. Hej med dig. Ølle? Ja, det er lige nøjagtigt. Har I fået et opkald med jeres forældre, der er døde? Ja. Kan jeg vide, hvem der sad i den lastbil? Nå jo, det var jo mig. Nej, du skal... Jeg siger dig. Næste gang jeg ser dig, du er færdig. Og din søster. Der kommer til at ske det samme med hende, som der gjorde med dine forældre. Hun kommer ned med nakken og hele din familie. En efter en. Du har allerede rørt min mor og min far. Du skal ikke røre min søster. Er du meget glad for din onkel? Jeg kan sige mine bøller på vej hen til ham nu. Hej hej. Bip, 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 bip. Vores onkel og Andrea. Men hvorfor? Den eneste, han ikke vil dræbe mig. Hvad er det her for noget? Jesus, vi skal give den første ting, mor og far lige gav. Han hjælp mig, jeg elsker jer, jeg var ked af det. Nu kan han hjælpe dig. Tak. Men ved du hvad? Det er meget sødt af dig. Men jeg tror virkelig, du har mere brug for den, jeg har. Ved du hvad? Jeg har faktisk en bedre idé. Den sidste ting, mor og far lige gav dig. Tak. Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Og tag dig en lille lur. Det kan ikke være sandt. Tag dig en lille lur. Det hjælper. Okay, jeg skal nok tage mig en lille lur. Husk at lytte til mig. Jeg ved bedst. Husk at slappe af. Ja. Hvad er det, der sker? De driller mig. Hvad er det, der giver mig noget? Nu lytter I her til mig, I små tøser. Hvis I ikke snart lader min søster være, så kan jeg love jer for, at min knytnæve, den kommer til at bore sig så hårdt ind i jeres mave, at I ender med at kaste op. Er I med på det? Og husk at give mig 5 stjerner. Dræb søster, eller drille hende i noget spil, og giv hende så 5 stjerner nu. Tak. Hvad var det? Hvem er det? Hallo? Sprød ned med mig! Fisk med noget, der skal prøve ind i mit hus. Han er død. Desværre, Bøllebos.
sko skal ikke være til det her. Så siger jeg bare til min søster, at badeværelset går i stykker. Kom lige og gå ind i, mand. Så tager jeg det. Ja. Du skal ikke røre min søster! Gå væk fra hende! Gå væk fra hende! Nu! Gå væk! Kom ud, du skal ikke tage min søster. Kom ud! Hey! Ud! Wow. Vis mig, hvor overgang. Flygt, hvis jeg var dig. Den her er for min søster. Og den her er for min mor. Og den her den er for min far. Nå ja, du har sådan set bare sagt hele min familie. Se endelig væk med dig. Ja, han er rundt ad vejen. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. Tak fordi I gad at se. Tak fordi I gad at se vores film. Jeg håber, at I nåede den. Det tog virkelig lang tid, og jeg kunne ikke komme ud af bagagerummet først. Bare lige. Så tusind tak fordi I gad at se vores film. Hej! Det var virkelig dejligt.